Kan en blind lede en blind? Jeg er ikke sikker på, at det går helt godt for de to her. Jeg tror, de har brug for sådan en her. En, der kan hjælpe dem og lede dem, når de er ude at gå på fortovene rundt omkring. I Bibelen, der blev de vise mænd jo ledt ved hjælp af en stjerne til det lille Jesu-barn. Og vi ser, at de kommer frem og finder ham liggende i en krybbe, som vi hørte for ikke så lang tid siden. I det hele taget så står der mange steder i Bibelen, hvordan at vi kan blive ledt. Israelitterne i det gamle testamente, da de skulle forlade Egypten og finde tilbage til Israel, der blev de om dagen ledt af en skystøtte, og om natten, der var der en ildsøjle foran dem. Vi kan se det billede, jeg har fundet her, der står der, Guds nærvær var der som en skysøjle om dagen og en ildsøjle om natten. På den måde så blev de jo ledt hele tiden og vidste, at Gud var sammen med dem. Jeg vil gerne sammenligne Guds ledelse i vores liv med sådan en her. Måske er det en lidt gammel model, jeg har fundet frem, men det er i hvert fald ikke helt ukendt for os, og måske bruger du selv Google Maps fra din smartphone, eller bruger noget andet. Måske er der indbygget sådan noget navigation i jeres bil, som I kører efter. Men det hele der går ud på det samme. Sådan en GPS her, den har brug for noget satellitforbindelse. Og der er masser af satellitter rundt omkring jorden. Og det er meget vigtigt for sådan en GPS, for at den kan finde ud af, hvor du er henne, at den har kontakt til de her satellitter. Det er ikke nok kun at have kontakt til én satellit. Den skal faktisk have kontakt til en 3, 4, 5 stykker, før den kan lede os rigtigt på vej. Og jeg må sige, at vores gamle GPS, den havde simpelthen det problem, at den ikke altid kunne finde satellitterne. Især ikke, hvis man var inde i en stor by, hvor man netop havde brug for at skulle bruge en GPS. Så ville de høje hus skygge for at kunne finde satellitterne. Og når vi kørte et sted, hvor der var bjerge, så var det bjergene, der skyggede for, at vi kunne finde satellitterne. Og derfor så blev vores GPS en gang imellem lidt rundtosset. Det er vigtigt i hvert fald, at vi tænder for vores GPS. Og det er i hvert fald også vigtigt, at vi giver den tid til at finde satellitterne. Den skal lige have kontakten til satellitterne. Og så tuner den ind. Og så kommer vi til at finde en forbindelse, hvor der så bliver ledt den rigtige vej. Hvis vi nu prøver lige at fortsætte lidt i det billede her, så kan I se, hvis du kigger rigtig godt efter, at det her det er lige omkring Kildevæld. Og det er vejene lige omkring Kildevæld, hvor bilen den holder lige ude midt på Tøndervej. Og vi kan godt i vores liv opleve, at det er noget uoverskueligt med alle de veje. Hvor går vejen hen? Hvor går livet hen? Jeg skal i det her tilfælde, der skal jeg hjem. Og det lille hus på billedet, det er der, hvor jeg bor. Der skal jeg hen, og der er det jo rigtig lækkert, at jeg bare kan køre på vejene. Men skal jeg til højre eller venstre? Skal jeg prøve mig frem, eller hvad skal jeg? For at være helt sikker og finde en god vej hjem, så kan jeg trykke på en knap. Og her er der en knap, der hedder Kør hjem. Den er vigtig. Det er ligesom på Gud, eller over for Gud, at der kan vi få lov til at opleve den her fantastiske tryghed. Når vi bliver ledt af Gud, jamen så kan I se, så står der her, om 60 meter, så skal du dreje til venstre. Og der er endda tegnet op med sådan en markering, hvor jeg skal køre. Jeg kunne også have valgt at køre lige ud, og jeg kunne have valgt nogle andre veje. Det gør jeg samtidig. Samtidig så går jeg min egen vej. Samtidig så kører jeg den forkerte vej. Lige nederst i venstre hjørne på GPS'en kan du se, at den er lilla. Og jeg skulle sådan set have været den vej rundt, men jeg kom til at køre lige ud. Og hvad gør GPS'en så? Den finder lige nogle andre veje, jeg lige skal dreje fra ved og køre rundt, og så kan jeg komme tilbage igen og komme ind på den rigtige kurs.
Det er rigtig vigtigt for os, at vi oplever os i vores liv, at vi kommer tilbage på den rigtige kurs igen. Og det vil Gud hele tiden arbejde på, at vi kommer ind på den rigtige kurs. Så har vi nogle situationer i vores liv, hvor vi kommer lidt på afveje, så tryk på hjem-knappen. Så skal du se, så vil Gud lede dig, og han vil lede dig rundt. Måske lige i sådan en cirkel rundt her, og så du bliver bedt om at køre den helt anden vej, end den vej, du er på vej. Men du vil i hvert fald komme på den rette kurs igen. Samtidig så kan vi tænke, ej, hvor er det kedeligt. Der sker ingenting. Jeg ved ikke, om du kan se, der er jo ikke nogen veje, der er ikke nogen hus, der er ingenting. Det er bare lige ud, lige ud, lige ud. Åh, hvor er det kedeligt. Gud, hvor er du? Sådan kan det være i vores liv. Gud, hvor er du? Jeg har brug for dig. Er du der ikke? Men læg lige mærke til, at vejen, den har en farve. Den er jo blevet tunet ind. Den har en farve, og jeg skal bare fortsætte den vej. Og hvis jeg lige kigger op til venstre, så står der et lille skilt. Du skal lige køre 2,8 km endnu. Så skal du dreje til venstre. Så jeg er nødt til i mit liv samtidig at acceptere, at der er sådan nogle perioder, hvor det kan køre så let, hvor man tænker, er jeg bare helt alene i verden? Men pyha, jeg nåede målet, og vi skal nok nå målet. Tænk, hvis jeg ikke havde indstillet GPS'en, så havde jeg ikke kunnet nå målet. Det er vigtigt, at vi indstiller vores antenne, hvis man kunne sige det i gåseøjne, vores antenne til Gud, og lader os lede af ham. Så hvis vi ikke gør det, så kan det være, at vi ikke når målet, som Gud han har tænkt sig med et godt liv for os. Det er sådan, at i Bibelen, der er der et ord fra Salmernes bog, som du kan læse her. Der står der, dit ord er en lygte for min fod, et lys for vejen, eller på vejen foran mig. Igen, så kunne jeg have sat mig ud i bilen, så kunne jeg have kørt en tur, og så kunne jeg have lavet en optagelse, hvor jeg ikke havde tændt for lyset. Det havde været ligesom de blinde mennesker, vi så i starten. Så havde jeg ikke kunnet se, hvor jeg skulle bevæge mig henad. Måske var jeg kørt i grøften, måske var jeg kørt ind i et træ, måske havde jeg gjort nogle andre mennesker fortræd. Det er vigtigt for os, at vi kender Guds ord. Det er vigtigt for os, at vi bruger Guds ord. Så det må være en lygte for os, så vi kan se, hvordan at vi skal blive ledt videre frem i livet. Det er en rettesnor for os, Guds ord. Men også fællesskabet med andre kristne er rigtig godt. Det er godt at have et godt fællesskab med nogle kristne. Nogen, som hjælper hinanden, så man støtter hinanden. Så det ikke er de to blinde, der skal støtte hinanden. Men at vi hver især støtter hinanden som kristne. Så er det godt at komme i sådan et fællesskab. Det er også vigtigt at have fællesskab med Gud. Et konstant fællesskab. Faktisk så er det tit, at jeg sådan tænker på en lille bitte skriftsted, som jeg læste helt tilbage, hvor jeg var teenager, og jeg lige havde lært Gud at kende. Der læste jeg et sted, at jeg skulle bede uden ophør, og I vil sikkert også komme til at høre mig sige det nogle gange nu. Jeg skal bede uden at holde op med at bede. Det at have fællesskab med Gud, der lægger jeg i det lille ord der, bed uden ophør. Der lægger jeg det at være i en konstant dialog med Gud. Ikke nødvendigvis, at jeg skal folde hænderne og lukke øjnene, og så sætte mig op på cyklen og køre. Men det kunne godt være, at når jeg bevæger mig rundt i livet, at jeg så hele tiden har Gud med og siger, Gud, synes du skal gå den vej? Skal jeg gå den vej? Hvordan vil du lede mig? Så jeg vil bede om, at Gud, han vil være din GPS. Kære Gud, tak for, at du vil minde os om igennem den her lille andagt, at vi må bruge dig som en lygte for vores fod. Vi må bruge dig som en GPS. Lær os, at det er godt
at have dig med i livet. Amen.